Niveauet på adgangskurset, det starter egentlig rimelig stille og roligt. Fordi at vi skal jo lige i gang. Nu har man jo ikke lavet, man har ikke siddet på skolebænken i 5 år, og det er der flere af os, der ikke har, så de er gode til at tage os med stille og roligt og starte fra bunden af, og så bliver der ellers bare bygget på. Det er tydeligt at mærke, at det er undervisere, som er vant til at undervise folk, der kommer fra en baggrund, hvor de normalt ikke sidder på skolebænken. Mange af dem, jeg læste med, var jo med en erhvervsfaglig uddannelse. Smede, tømrer, automekanikere. Der var også nogen, som kom direkte fra andre lande, og måske havde taget et dansk kursus for at lære sig sproget og komme ind. Og dem formåede man også at løfte så godt med, som man nu kunne. Der var masser af bekymringer, da jeg startede med at skulle læse. Både det her med, kan jeg nu følge med fagligt? Fordi jeg vidste godt, det ville blive svært. Jeg har kammerater, som har gået på uddannelsen før. Men der var også det sociale i det. Jeg anede jo ikke, hvilke andre mennesker, jeg skulle til at læse sammen med. Og der var et stort spænd i min klasse. Jeg var ikke den ældste, selvom jeg var 32. Men jeg var absolut heller ikke den yngste, fordi han var 20. Overgangen fra arbejde til studerende, det var okay. Det var lidt sjovt at skulle sidde igen på en skolebænk og begynde at læse igen. Det var lidt en ændring af hverdagene, når man kommer hjem fra arbejde, så er du fri, og du skal ikke tænke på mere. Så kan du slappe af og gøre alt muligt andet. Men når man så kommer hjem fra skoleopgang, så skal man lige huske, at jeg har også de her lektier, jeg har nogle afleveringer og sådan noget. Det er en lille vaneændring, man lige skal lave om igen.